Hej, jeg hedder Michael Holm Petersen, og jeg er privatdirektør i Danske Bank her i Hillerød. Her i Danske Bank, der vil vi gerne ud og gøre en forskel for vores unge kunder og for unge mennesker generelt set. Derfor er vi også rigtig glade for at kunne indlede et godt samarbejde, måske også med din skole. Vi vil gerne ud og undervise i udskolingen og fortælle unge mennesker omkring det at starte livet med en sund økonomi, der kan skabe en god grobund for voksenlivet også. Vi vil komme lidt ind på, hvad er renter, hvad er budget, og hvad vil det egentlig sige at låne penge, og hvordan kan man sammenligne prisen på lån. Det handler om, at I som unge skal have en forståelse for, hvad økonomi det er for noget. Til det har vi udviklet et koncept i Danske Bank, der hedder Finansiel Forståelse, som vi gerne vil fortælle jer meget mere om. Har det her din interesse som lærer, så ring til mig, så kan vi to aftale nærmere om, hvordan det skal målrettes lige præcis din skole.